kommer sgu en dolmus. Hej, Janni. Hej, Karen. Og så stopper vi. Nu gør vi det. Udenom gør vi. Og vi går, og vi går. Og vi er ved at blive kørt over en taxa. Man skal fandme passe på, hvor man går. Taxa. Hej, taxa. Og der er dejligt hammer fedt. Restauranten og dejlig hammer fedt. Og Janni. Hej. Og mig selv. Og mig selv. Og vi går, der er en palme. Palme. Og en Og til. der er træer, og der er min stalker. Og derovre er Jannis efterfølger. Ja, det betyder stalker. Hallo. Ja. Det er dejligt hammer fedt. Og vi filmer. Og vi zoomer. Zoomer. Så bliver det jo grimt. Er der duer? Nej, der er ikke nogen fucking duer. La. Åh nej, det er godt. Nej, det kan han. Nu kommer han flækker. Du er dårlig. Det er ikke kommet til at med. Nej, det har han. Nej. Okay, jeg tror